Frivilligcentret har hjulpet os helt fra starten i det forberedende arbejde. Vi skulle i gang med for at få vores projekt ud i verden. Vi vil gerne starte et værested for psykisk syge flygtninge indvandrere i Aarhus. Men Frivilligcentret i Aarhus har hjulpet os med, hvordan starter man sådan noget? Hvad er rækkefølgen i det? Vi skulle danne en forening, og vi havde brug for hjælp til at finde ud af, hvad for nogle vedtægter passer til vores lille forening i den indledende fase. Vi havde brug for råd og vejledning om netværk her i Aarhus. Hvad man går at bruge, når man skal i gang med sådan et værested og i den her indledende fase. Og vi havde brug for rådgivning i forhold til, jamen, hvad for nogle midler passer til vores projekt? Hvor kan vi hente noget økonomisk støtte, både i det her indledende arbejde og senere? Og så har vi rigtig stor gavn af, at Frivilligcentret kender os og er opmærksom på, at vi har brug for frivillige i vores værested. De er rigtig gode til at henvise nye frivillige ned til os og allerede matche dem lidt på forhånd, fordi de ved, hvad er det for nogle frivillige, vi har brug for. Frivilligcentret er også rigtig gode til at formidle kontakter, både hvis andre gerne vil i kontakt med os, men også hvis vi fra Ungdommens Røde Kors gerne vil i kontakt med andre aktører. Det kan både være kommunale og boligsociale medarbejdere, men også andre foreninger. Det kan fx være sparring i forhold til det politiske niveau eller klima og vide, hvad der er inde og hvad der måske er nogle penge i, hvis det er det, man vil. Det handler også om, at de ved, hvad der er af foreninger og hvad der er af tilbud, sociale tilbud, og hvornår det ikke giver mening for os som foreninger at oprette et tilbud til brugerne, fordi der allerede er 3 af slagsen. Så på den måde har de et rigtig godt overblik, som jeg tror er med til at styrke vores forening. Frivilligcentret spiller en rigtig stor rolle i forhold til lokale netværk. Vi gør selv nogle ting i vores forening for at søge samarbejdspartnere, men Frivilligcentret er klart en rigtig god samarbejdspartner at have. De er med til at facilitere de her netværk på forskellige vis ved at samle foreningerne til arrangementer og foredrag den slags, men de er også gode til at videreformidle kontakter, hvis de ved, at vi har brug for samarbejdspartnere, eller hvis de ved, at nogen vil kunne bruge os. De har også en række kurser, som vi benytter os af. Kurser, som vi sjældent selv udbyder i egen forening. Så det er klart et plus, at vi får lov til at komme med som medlemsforening. Jeg tror, at frivilligcentrene kan rigtig mange ting, som man som forening eller organisation ikke selv kan. Det er det her med netværk, og det er det her med den meget konkrete viden om det brede frivillige arbejde. Jeg synes, at Frivilligcentret er med til at gøre det nemt for mig og for andre politikere eller kommunale ansatte for den sags skyld at få øje på, hvad der rent faktisk er af frivillighed i vores kommune. Fordi der er jo små og store organisationer, og nogen har penge til og meget tæft for at gøre opmærksom på sig selv, og andre har ikke og lever lidt mere i det stille. Men i kraft af Frivilligcentret, som sådan samler dem, som gør opmærksom på dem på hjemmesider, og i vores tilfælde også i sådan et årligt katalog, der bliver sendt ud over alle de frivillige organisationer, som er tilknyttet vores Frivilligcenter. Og der fylder de jo altså, han har sagt, alle sammen 10 linjer, uanset størrelse af organisationen. Så bliver det nemmere at få et overblik over, hvor mange der rent faktisk findes, og hvor bredt det er. Og det synes jeg, der er en helt klar fordel. For mig er det et konkret eksempel. Jeg har for et par år siden på et af vores årlige dialogmøder med alle de frivillige organisationer brugt noget tid på at opfordre rigtig meget til mere samarbejde mellem de frivillige organisationer. Også været lidt fræk og sagt til dem, hvis I vil have paragraf 18 midler fortsat i de mængder, I gerne vil, så må I finde ud af at kvalificere jeres projekter ved at arbejde noget mere og noget tættere sammen, så vil jeg se noget mere på tværs. Det er
utopi og naivt at tro, at frivilligt arbejde kan folde sig ud uden kvalificeret lønnet ledelse. Jeg tænker, hvis man har det, lokaler, en engageret, lønnet person til at stå i spidsen for at koordinere og skabe samarbejde på tværs mellem de frivillige organisationer, så er man jo i virkeligheden godt kørende.